prøve at forhandle mig til en rigtig god deal på en ny traktor ved at prøve at give vedkommende, der har traktorerne, noget afføring. Vil du også være mega mandig? Så køb dig en mandig t-shirt, hoodie, plakat, musemotte eller bog. Inde på denmandighjælp.shop. I dag skal vi se, hvordan det er at være bondemand i Minecraft. Fordi vi skal rent faktisk på oplæring på en bondegård i Minecraft. Jeg tror, det bliver helt vildt fedt. Der er traktorer, der er majetasker, der er dyr, der er træer, der er alt muligt lækkert. Jeg ved ikke så meget om det at være bondemand, men jeg tænker på, det skal jeg blive bedre til i dag. Jeg skal vide mere om at være bondemand i dag. Hvis du synes, det lyder interessant, så giv lige videoen et kæmpe bondemandslike. Og så er jeg nødt til at høre jer. Hvad er det fedeste ved at være bondemand, tror jeg? Eller landmand? Er der forskel på bondemand og landmand? Nej, nu er jeg rodet mig ud at være gris her. Skriv, hvad I tror, der er det fedeste ved at være bonde/landmand. Læg ned i kommentarfeltet, og så må vi jo finde ud af, om I har ret. Så prøv at se, jeg er inde i Los Bondehuset her. Eller på farmen. Og herude, der sidder Banjo John. Lad os lige prøve at se her. Lad os lige prøve at se her. Hvad har vi her? Vi har kaffe. Det bliver et kæmpe nej. Vi har jordbærte. Ved du hvad, den kan vi godt tage med. Så har vi en blåbærterte. Vi har en brownie. Vi har en burrito. Chokoladebar. Og monies. Okay, lad os prøve at se her. Lad os gå ud til Banjo John her, ikke? Så det er vores farm, den her, ikke? Vi bor på farmen her. Der står Darkfield. Det hedder den i hvert fald ikke. Bæverfarm. Velkommen til Bæverfarm. Sådan, det er det, den hedder, ikke? Og herovre, det er så Banjo John. Okay, Sebastian. Hvad så, Sebastian? Lad os prøve at se her. Tag det roligt og spil Banjo. Og pas på æderkopperne, okay. Danser den lige? Den danser til Sebastians sang. Hey, kan du så lige komme ud herfra? Kan du lige komme ud? Hallo, Carol. Jeg ved ikke, om jeg kan få det. Okay, så kig ned. Så lukker vi lige. Puha. Kig mig ind i huset, mand. Den tror, den bor det. Okay, hvem er det, vi har her? Det er bedstefar. Hvad er så bedstefar? Bedstefar er faldet søvn. Okay. Lad os prøve at se en gang. Så vi har, jeg ved ikke, noget mad her. Vi har en bil, som vi kan sætte os ind i. Okay, den kører hurtigt. Fair nok. Very nice. Skede den lige der? Og der ligger en gris og sover. Og der er en ged her. Ej, hvor nice. Lad os lige prøve at se. Så har vi en ko, eller det var nok... Du er en tyr, slap af. Okay, jeg kommer ikke for tæt på. Lad os prøve at gå hen til den her. Lad os prøve at se. Okay, slap dig lige af, du. Nej, slap af. Okay, jeg hopper lige herind. Sådan. Tag den her. Lige face, du. Så kan du lære det, kan du. Hvem er det, vi har? Det er Alex, vi har. Hvad så, Alex? Hvad er den der? Hvis jeg fodrer to voksne dyr, så får de en baby. Okay, det vidste jeg godt. Jeg kan tæmme tyren, ser det ud til. Er vi venner nu? Nej, okay. Vi var overhovedet ikke venner. Den slog mig hjælp. Er det ved at være nat? Jeg må have en sag. Er det min ting, den der? Okay, det var kun sove om natten. Jeg synes bare, var der ikke mørkt eller hvad? Var det bare, fordi jeg blev slået ihjel af den der kæmpe tyr der? Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort galt. Første dag som landmand, og jeg blev slået ihjel som en tyr, det var umiddelbart ikke det, jeg havde troet, der skulle ske her. Men det skete. Okay, jeg skal nok gå væk. Slap nu af, jeg skal nok gå væk. Tag mig væk herfra! Okay. Okay, den tyr der, den skal vi have gjort noget ved. Seriøst, vi kan ikke have en tyr, der render rundt, der er så stikkammerne tosset. Vi skal jo kunne gå på vores farm her. Nu slapper du af, tyr. Jeg tæver dig. Jeg giver dig flade. Jeg siger, er det Alien the Gaming, der bestemmer her? Det er Alien Gaming, der bestemmer her, så nu skal du lige høre efter, man. Sådan. Fedt nok, mand. Så kan vi rigtig være bunden. Hvad har vi her? Der har vi et pæretræ, et æbletræ og et appelsintræ. Okay. Hvem er det, vi har her? James. Han er vores guide. Okay, lad os prøve at se her. Hey, mand, er du ny her? Okay. Vil du gerne have noget hjælp til at pløje de marker der? Det tror jeg da gerne, jeg vil. Okay, der står jeg. Jeg skal tilføje ploven til traktoren ved at køre ind i den. Okay. Og så skal jeg køre ind på en mark. Okay, så jeg tager den her. Og så skal jeg køre ind i den der. Er det den der? Jeg tror, vi har den på, ikke? Så nu kan jeg pløje marken, eller hvad? Lad os prøve at se. Hvad nu, hvis jeg lige gør sådan der, for eksempel, ikke? Kan jeg ikke pløje den her mark, eller hvad? Lad os lige prøve at gå hen og snakke med guiden igen, fordi det kan godt være, at vi har noget forkert på, eller vi skal... Okay, det var ikke det, vi skulle. Lad os prøve at se. Nemlig. Den virker, fordi den har samlet ting op. Okay, så den kan fjerne de her, eller hvad?
Ah, okay, på den måde. Jeg forstår. Okay. Så vi kan samle afgrøder med den her formel. Er det den her mark, vi skal gøre det ved? Lad os lige prøve at se her. Lad os lige prøve at snakke med, Vedgaard. Hvad så, Michelle? Talk to your crops, they listen. Okay. Så her har vi... så vi kan gøre hele den her mark klar. Okay, lad os... Det gør vi da lige. Så vi kan fjerne alt det her med vores traktor her, ikke? Eller ko, jeg er ked af det, Mads. Det er jo ikke fordi... Okay, jeg kom lige til at skyde dig lidt væk, ikke? Det var, hvad der kunne ske, ikke? Men nu skal se her. Jeg er totalt land... Er det der et fly? Jeg troede, det var herinde, jeg skulle plante alt muligt, og så står der et fly herinde. Javsa! Sådan, så nu har vi fjernet noget af det, ikke? Lad os prøve at se. Jeg så, der var en anden attachment herover. Venlig. Champ. Stikker du hovedet ind på toilettet? Du skal ikke gå på toilettet. Det er ikke dit toilet, det der. Det er faktisk vores... Det er et mennesketoilet, det der. Nu slapper du lige af, du. Slapper du lige off. Kan vi tage den her af igen? Jeg tænker, man bare kører ind i en anden ting for at få den. Lad os prøve at se. Så skifter den vel bare, hvis jeg kører ind den her. Umiddelbart, ikke? Nej. Vi skulle bruge... Men. Vi skulle bruge jump til at begynde at pløje. Okay, lad os lige prøve at se. Umiddelbart ville jeg tro det bare. Lad os lige prøve at gå ind og... Lad os prøve at pløje her. På den måde. Okay, jeg ser det. Herinde kan vi gøre det. Prøv lige at se. Okay, det kan godt være, det er nat lige nu, og det ikke er et smart tidspunkt. Prøv at se, man. Vi pløjer totalt meget her. I love it. Jeg elsker det, man. Det er tid til at stikke af. Landmand L, han skal lige sove en gang, fordi han havde ikke lige forestillet, at der var zombie ude på landmandsmarken her. Landmandsmarken. der er en creeper der. Er nede og kom der. Jeg synes ikke helt, det er okay, det her. Det synes jeg faktisk ikke, det er. Nu prøver vi lige at gå ned til MyTaskeren en gang, fordi vi skal også lige finde ud af, hvordan Los MyTaskers virker. Lad os prøve at se en gang. Så vi kan snakke med, hvem er det, vi har her? Det er Megan. Jeg har samlet noget op i gang. Lad os se. Hvad hvis jeg tager den her ned? Nå, er det den, jeg kan tage på, den her? Lad os prøve at se. Jeg tror ikke, det var den. Der er noget hernede. Lad os prøve at se den her. Hvad er det for en base, mand? Kan jeg få den på? Jeg er totalt svært ved at styre den her. Jeg føler lidt, der er noget, de ikke fortæller mig, hvordan man gør. Kan vi flække dem her? Okay, det kunne vi ikke helt. Hvordan tager vi noget for... Hvad har jeg fået? Jeg har fået bananer, jeg har fået bananfrø, jeg har fået korn, jeg har fået kornfrø, og jeg har fået andre frø. Det, jeg lidt føler, jeg mangler her, det er en guide til, hvordan jeg skifter sådan attachment på min traktor. Lad os lige da den her bassemand stå her, ikke? Jeg tænker, hvordan den står her, ikke? Og så tager vi vores bil og kører over til... Det er noget med, der skulle ligge et marked i nærheden. Jeg tænker, det muligvis kunne være den vej der. Det kan også være den vej. Nej, ved du hvad, det er nok den vej der. Fordi det her, det er jo rent faktisk en vej, ikke? Så lad os prøve at se en gang, ikke? Så kører vi. Og vi har jo ting med, vi kan bytte med. Vi har også nogle penge. Føler lidt, den er lidt bumlet, den her, hva'? Okay, lad os prøve at læse, hvad der står herude. Der står... Sunshine Town. Okay, så det er den her vej. Og det er noget med, på Sunshine Town, eller i Sunshine Town, der skulle altså være et marked, hvor vi rent faktisk skal bytte os til ting, eller købe ting. Lad os prøve at se. Svendsen Farm. Det var ikke lige den. Sunshine Town. Oh yeah. Der kommer nogle skilte her. De må lige hjælpe mig lidt på mig, for det er min første dag som landmand herude, ikke? Pineville Farm, Sunshine Town. Okay, så vi skal herned til Solskinsbyen, ikke? Og der er jeg sikker på, at vi kan få nogle vilde ting, mand. Ja, jeg håber, vi kan få nogle vilde ting. Lad os lige prøve at tage. Sådan. Næh, Svendsen Farm. Kan vi videre? Vi skal videre! Wow! Nu begynder der altså at komme noget derude i horisonten, og det må jo altså være det, vi leder efter. Jeg tænker, jeg kommer her og prøver at starte med, prøver at forhandle mig til en rigtig god deal på en ny traktor ved at prøve at give vedkommende, der har traktorerne, noget afføring. Fordi jeg tænker... Er der noget, man sætter pris på som landmand, så må det jo nødvendigvis være rigtig god gødning.
Og hvad kunne være bedre end hjemmelavet elgegødning? Det ved jeg godt nok ikke. Lad os prøve at se. Så det her, det er Sunshine Town. Så lad os kigge os lidt rundt her, ikke? Der har vi blandt andet... Hvem har vi her? Så der kan vi bytte monies for en gammel farmtruck. En gammel trakt. Der skal vi bruge rigtig mange monies her. Okay, lad os prøve at se, om vi kan starte med at sælge ting så. Her kan vi sælge 12 stykker lard for 1 money. Her kan vi så købe seeds for money, okay. Føler lidt, at jeg bliver skammet. Der må være et sted... Den traktor der ser nyere ud end min. Okay. Tak skal jeg have, tak skal jeg have. Det er min traktor, den her nu. Ved du hvad? Jeg lader lige den her kører jeg lige hjemme, er du ikke? Fordi jeg er sikker på, at den er meget bedre end min bil. Så det er rigtig godt at tage til solskinsbyen. Ja, der er i hvert fald et sted, solen ikke skinner lige nu, og det er også ham, der har mistet sin traktor. Til gengæld har han fået en rød bil. Han kan tage min røde bil. Jeg tænker, det er en fair deal. Skal vi lige se, hvordan jeg ser ud på den her traktor? Altså, jeg tænker, politiet har ikke stoppet mig. Han begyndte ikke at råbe, og jeg har sparet en masse penge. Jeg synes faktisk, det er en rigtig fair deal, at jeg har fået den her. Det synes jeg. Det må jeg sige. Det må jeg sige, Benne. Der synes jeg faktisk, at det... Blev du lige lidt træt? Nå. Men jeg prøver at se. Det synes du er en rigtig fair deal. Jeg tror, det her vi bor, han, ikke? Lad os prøve at se. Oakfield Farm. Det var i hvert fald ikke det, den hedder. Bæver Farm. Velkommen til Bæver Farm. Jeg håber, at det er min farm. Og ligner min farm, den her. Så lad os prøve at se, om den nye traktor er, den rent faktisk kan... Tag et af dit andre mund. Bevæg den der så lige. Jeg ved ikke. Lad os prøve at se. Så vi har den her over, vi lige kan prøve at se, om vi kan få på. Så er vi den på, ikke? Så skal vi lige se, hvad den kan, ikke? Så vi skal have en traktor til hver af de her stykker, medmindre vi finder ud af at tage dem af på et tidspunkt. Det tror jeg ikke, vi gør, men nu prøver vi lige at køre herover en gang, ikke? Lad os prøve at se. Så den her... lad os prøve at give den nogle seeds. Så lad os prøve at se, om det er den her, der planter dem. Nu kører vi lige sådan her. Ja, okay, det var ikke lige. Hvordan bruger man den her base? Lad os prøve at se. Vi har fyldt noget af den her base, mand, ikke? Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er, vi har gjort. Når jeg trykker på space, hvilket var den, der aktiverede de andre? Jeg ved det ikke. Var det den her nede, vi skulle have brugt, eller hvad? Men, er det fordi, vi skal køre den her tilbage på plads, før vi kan tage den af? Lad os lige prøve det en gang. Fordi den skal herover. Skal jeg tage ind til byen og stjæle en ny traktor, eller hvad? Det er en ny dag på Bæverfarm, og jeg er ikke blevet meget klogere på min traktor, men jeg ved, jeg har et stykke, som jeg ikke har puttet noget på endnu. Så jeg tænker, jeg går over og trækker inspiration for, hvordan de andre farmer og vores naboer har gjort det, ikke? Og jeg tager ikke flyet, fordi hvis jeg nu skulle finde noget, jeg synes, der var mere interessant at tage med hjem, så vil jeg hellere det jo. Sådan er det jo, det er jo fair nok. Nu prøver jeg i hvert fald lige at tage over til en af de konkurrerende landmænd, for at finde ud af, hvordan han har gjort hele det her landmandsliv til en levevej. Her, tag noget kød. Kan du lide det? Okay, fruit orchards. Jeg tager den her. Kan jeg gå forbi dig, uden at blive bit? Haha, vil du have den her? Okay, slap lige af! Spis det så! Spis kød! Det der til, kan jeg se en ven! Der var en ven, venner! Det er en totalt dårlig dag for Alien Gaming herude på landmandsfarmen. Lad os prøve at se en gang, hvad har vi herinde? Der har vi Svensson Farm, ved du hvad? Hvis der er noget, Svensson ved, så er det ondt lyn med, hvordan man bruger en traktor, det tror jeg. Så jeg tænkte mig at gå og spørge ham, hvordan hans traktor den går på literen, og om vi eventuelt lige kunne låne den lidt på ubestemt tid. For det synes jeg faktisk skulle være rigtig, rigtig fint, hvis vi kunne få lov til det. Der er nogle siloer derovre, ved du hvad? Måske kan vi låne en silo af Svensson også. Så hvad er det, vi har herinde? Lad os prøve at se. Der er nogle andre forskellige stykker der. Men vi skal bruge en traktor. Han har en anden majsærske. Okay, men han må da have en traktor, har han ikke? Har han ikke en traktor? Det er seriøst. Det er en useriøs farmer. Han har en traktor. Selvfølgelig har han en traktor, mand. Selvfølgelig har han en traktor, altså. Hvad så, Svensson? Er du hjemme og sætter op på Lokum? Skal vi lige tage en snakker her med Svensson? Er der Svensson? Nej, du er Mark. Er du Svensson?
Du er Jonas. Ja, det kan selvfølgelig være Svensson af jeres efternavn. Men hvis der er nogen herinde, der hedder Svensson, så ræk lige hånden eller lappen i vejret. Eller hånden ud for det der dash der. Nå, det var der ikke. Så har jeg tænkt mig at låne hans traktor. Fordi jeg tænker, at det er sådan noget, naboer kan gøre. Gode naboer kan sagtens låne af hinanden. Det synes jeg er på mange måder en rigtig smuk måde at byde andre velkommen til landmandslivet på. Det er ved at låne hinandens traktor. Specielt når man kan få sådan en ordentlig bad boy her, som formentlig koster. Og ikke undre mig, at sådan en koster 1 million. Nu bliver jeg altså nysgerrig. Lad os lige slå det op en gang. Nu sidder jeg inde på John Deere her, ikke? Og jeg har jo ikke noget som helst forstand på de her. Men den her ser ud til at have nogle hestekræfter, ikke? Lad os prøve at se. 6M-serien. Hvad koster sådan en bad boy her? Jeg går ind på den blå avis i stedet for. Der er der i hvert fald noget her, der koster næsten 500.000. Der er også en, der koster 1 million der. Det kunne da godt være sådan en, vi næsten har stjålet. Den koster 1 mil, den der, på den blå avis. Okay. Men altså, så kan det godt være, den her. Ved du hvad, jeg kører den lige tilbage til Bæverfarm, ikke? Fordi jeg tænker, at den her, det er altså en virkelig, virkelig god traktor, den her. Men det, der ville være endnu federe, var, hvis jeg vidste, hvordan man tog de der stykker af der. Jeg vil lige køre den slange over, den var meget provokerende. Sådan. Se, slanger. Så kører vi tilbage til Bæverfarm her. Fordi på Bæverfarm, der går vi meget op i, at vi har en traktor. Mange traktorer. Lad os prøve at se, hvad vi kan gøre herovre. I hvert fald det er en noget større traktor. Det er en noget større traktor, den her. Kan vi lige... Sådan, lad os prøve at se. Den her. Lad os prøve at tage det der, den her på, ikke? Kan vi tage den på? Hvordan tager vi den på? Kører vi ned sådan her, ikke? Kan vi ikke det? Mener, jeg fik taget den af? Jeg får taget den af, mand! Hvor er det vildt! Okay, det er sindssygt, det her. Nu er det så bare, hvordan man bruger den her... Havde vi en planter et sted? Jeg ved ikke, hvordan den havde. Vi havde en anden traktor, havde vi ikke? Hvor er min anden traktor? Er den despawnet, eller hvad? Det kan godt være, at den anden traktor... Nej. Har den taget vores... Nej. For vores anden traktor, den havde jo også... Når den står derovre, jeg havde bare glemt at parkere den. Okay, ro på. Okay, så det vi gerne vil. Lad os lige prøve at få noget af det her væk fra inventory, ikke? Så det vi skal give nogle corn seeds, ikke? Er det den her, man gør det med? Det virker ikke som om den her er modtagelig over for seeds, vel? Så lad os prøve at se, om vi kan få... Finde en planter. Jeg ved ikke, hvordan en planter ser ud. Kan den hapse den her over, lad os se en gang? Kunne det ikke godt være en planter, den her? Det kunne altså godt ligne sådan noget. Så den kan godt tænde på, okay. Så lad os prøve at se her. Så kan vi give den her nogen? Jeg føler ikke, jeg er blevet så meget. Det kunne også godt være en harvester, kunne det ikke? Jeg ved faktisk ikke, hvad den her kan. Skal vi prøve at se en gang? Okay, lad os prøve at gøre det herovre. Lad os se. Er den her, kan den her noget? Det virker ikke, som om det er den her, hva'? Der er åbenbart nogen, der har hørt dig med et godt landmandstilbud der, hva'? Lige for tiden, der kører vi køb 4 geder og betalt for 10. Jeg tænkte, det er et smaskhammerende godt tilbud herude på landet. Det finder man altså ikke rigtig andre steder. Naboerne, de kører nogle helt andre priser. Og det er jo så derfor, de ligesom kommer til mig, ikke? Fordi her, der ved de, at de får de gode priser, ikke? Altså, de ved, at de virkelig kan kaste om sig med de penge, de virkelig, virkelig har tjent herude på landet, ikke? Og det er også rigtig glad for at være den, der ligesom kan sørge for, at de kan få... mindst muligt for deres penge. Det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig smukt, at det kan det. Jeg ved muligvis ikke lige... Kan vi bilde indstillingerne her? Fredfyldt? Jeg tror, vi skal have den på fredfyldt. Fordi jeg tror ikke, det er meningen, at skal rende dem rundt her og være på tværs. Jeg tænker, vi kører... Skal vi lige prøve at flyde en gang, inden jeg glemmer det? Men vi skal også smutte over til naboen, fordi jeg har på fornemmelsen, at naboen måske har en bedre ting til at plante med, fordi jeg kan overhovedet ikke noget at plante. Jeg synes faktisk, at det er rigtig, rigtig grimt, det der er sket her. Jeg føler mig skammet, og det bryder mig ikke, det bryder sig mig ikke om. I stedet så tænker jeg, at vi kan tage flyet måske over til naboen, lige at kigge, om han har et større fly eller sådan noget. Nu må vi lige se en gang, hvad det her fly kan, ikke?
Godt, det er allerede rigtig, rigtig fint at flyve der fly. Okay, jeg vil bare lige kigge lidt. Så jeg skal bruge space til at komme op af, kan jeg se på det hele. Oh yeah. Så lad os lige flyve over til vores kære nabo en gang, og så se, hvad han har af udstyr til den der. Til vores traktor. Til vores lånte traktor til 1 million i hvert fald, det tænker jeg den. På den blå vis tænker jeg, den går til bare mere end 1 million, den vi har taget. Det tror jeg. Jeg kunne næsten ikke forestille mig andet. Men jeg ved så heller ikke noget om traktorer, så men hvis jeg vil have 1 million for den, så sælger jeg den for 1 million. Sådan det bare. Så prøver vi lige at lande her hos naboen. Sådan, ikke? Perfekt landing, mand. Perfekt landing. Vi landte uden at ramme noget. Få lige de der ender til at holde bird, ikke? Ikke også? Ikke også? Kan du lige få dem til det? Når naboen har også et fly, så prøver man rigtig at blære sig, hva? Det synes jeg godt nok er tarveligt. Men det jeg leder... Det var sådan en der, vi lånte fra naboen. Lad os lige prøve at se den her. Vi lånte jo sådan en her fra naboen, ikke? En af de dyre, ikke? Og den her, det er så en... Den kan rigtig pløje marken, den der. Men det vi leder efter, det er jo noget, der kan rigtig plante frø. Lad os prøve at se en gang. Kunne det ikke være sådan en der? En superseeder? Det kunne det da. Jeg ved bare ikke rigtig, hvad den skal sidde på. Men jeg tænker, lad os låne naboens anden traktor til 1 million. Fordi det synes jeg faktisk er godt naboskab. Det hænger ikke på træerne. Så det gør vi. Kan vi tage den her bad boy, ikke? Så er han væk med den bad boy, ikke? Og så nabo. Jeg tænker, du er alligevel i gang med at fodre ænder og sådan noget, ikke? Så jeg kan godt lige låne den her. Det er sæson for, at vi låner hinanden og sådan noget, så... Jeg kunne eventuelt lige prøve den her på din farm en gang, inden jeg beslutter mig for, om det er sådan en, jeg skal have til min egen farm, selvfølgelig, ikke? Lad os prøve at se. Okay, jeg er ikke helt sikker på, at jeg ved, hvad man gør. Problemet er nok også, at jeg ikke helt ved, hvordan man giver den dem her. Michael, den er god nok. Det er altså faktisk min, den her. Jeg havde den med hjemmefra. Jeg havde spændt den bag på mit fly. Jeg havde min flytrailer med i dag, og der havde jeg den her i. Og hvis du ikke kan se traileren, så er det nok din kone, der har nappet den nu. Hun tænker nok, kom der med en dårlig mand, Michael, han laver aldrig noget. Nu napper jeg lige naboens trailer, så kan han da lige flyve over på genbrug med nogle babkasser. Det synes jeg faktisk ville være rigtig fint. Jeg tænker, det er sådan et weekendprojekt for jer to. Men den her, slap lige af med den høtyv der. Slap lige, Michael, det her det er faktisk min. Kan du se hernede på den der klods der, der står rent faktisk el på den. Det er jeg sikker på. Nå, men Michael, jeg har nogle kedelige nyheder at fortælle dig. Det er, at dem her havde jeg faktisk også med hjemmefra. Så ved du, dem napper jeg også lige nogle af. Fordi jordbær, jeg vidste godt, det er ro på. Jeg vidste godt, det var jordbær, ikke? Men jeg har læst mig til, at man skal snike, og så skal man slå på den her på en eller anden måde. Og så burde den acceptere frøene, hvis det altså er den rigtige. Så jeg er ikke sikker på, at den her nødvendigvis er det rigtige mundstykke. Så lad os prøve at teste, hvad... Jeg ellers har haft med i flytraileren. Jeg tænker, der må være nogle andre ting, som jeg kan have haft med i flytraileren her. Lad os lige prøve at se en gang. Den her over, det kunne godt være, det var den, jeg havde med i flytraileren. Så lad os lige teste den også en gang. Det synes jeg faktisk ville være det rigtige at gøre. Så nu sidder den også på, ikke? Så hvis det virker, så skulle vi kunne give den her nogle frø på en eller anden måde ved at skifte og så slå på den. Føler ikke rigtigt, at den gør det, jeg gerne vil have. Der plantede jeg et frø i stedet for. Hvad hvis jeg sneaker og giver den her det? Nej. Jeg kan godt forstå, at der er nogle af jer derude, der måske synes, at jeg er livet som landmand. Det er lidt hårdt. Det kan jeg godt forstå. Jeg tænker, det er en god idé, at man har gået i skole og lært den her slags på landmandsskolen. Fordi det her, det havde jeg aldrig regnet ud selv. Jeg har stadig ikke regnet ud, hvordan man gør. Jeg ved, når jeg læste på nettet, jeg lige goklet dengang, ikke? Og det har ikke virket endnu. Tænker vi lige kan prøve at høre Michaels kone, om hun har lavet noget lækker aftensmad, fordi jeg har tilfældigvis ikke tænkt på aftensmad hjemme, hvor jeg bor. Okay, slap lige af en gang. Så lad os lige prøve at se, hvad der er her. Måske var der noget, som jeg kunne tage med hjem og spise i mit hus. Det synes jeg faktisk ville være rigtig, rigtig fint. Og det skal ikke koste noget. Jeg tager det gerne med gratis. I behøver ikke betale mig for at tage mad med hjem. Det kan jeg sagtens. Jeg kan sagtens lige tage den gratis, ikke? Så, men det virker ikke som om, at I er særlig gæstfri her. En traktor, det kan man godt låne, men en leverstegsmad, det kan man ikke få. Det synes jeg er dårligst i. Det må jeg sige. Nu kigger jeg lige ud af bag en gang. kan jeg få den der med? Sådan, tak skal have. Den havde jeg med hjemmefra i min flyvertøj. Hvor min flyver? Min flyver holder herover, ikke? Ved du hvad? Den tager jeg lige med hjem. Det, jeg besluttede mig for, den tager jeg lige med hjem en gang.
Så lad os lige prøve at se en gang. Lad os flyve det her. Den her flyver hjem. Sådan her. Sådan. Og så flyver vi hjem, ikke også? Mens vi flyver hjem, så kan vi lige load YouTube op en gang på mobil også. Så vi har loadet YouTube op på mobil også her. Ikke? Er der nogen, der spiller Minecraft Farm Life her? Og der ved jeg jo ikke rigtigt om... Jeg synes ikke rigtigt, han er lige så lang som mig. Han har tydeligvis ikke lånt sin nabos ting. Så kan det også bare være lige meget, jeg styrer det ned i stedet for. Er jeg hjemme, eller hvad? Lad os lige prøve at se. Hvor var det, jeg boede? Det var herover jeg boede, ikke? Jeg tænker, jeg laver den mest perfekte landing hjemme, ikke? Og kan vi lige få... Sådan der, det er meget nemmere nu. Der er en mark herovre, jeg ikke har kigget på endnu. Ved du hvad, jeg tænker lige, at lander herover en gang. Det er faktisk det bedste med landmandslivet her. Det er, at man lige kan lande til fly, hvor man vil, hvis man altså har et fly. Det er jo ikke alle, der har et fly, så... Men det har jeg jo selvfølgelig, så... Sådan der. Så den... Det er rent faktisk sådan en, der kan gøde afgrøderne, ser det ud til. Prøv at se. Den har sådan nogle ting her, der kan komme alle mulige... Hør ham ud af. Det er... Jeg tror jeg lige, jeg skal på landmandsskole til næste gang. Så venner, hvis du kunne tænke dig at se mere af det her, så kan du give videoen et kæmpe like, og så kan det være næste gang, at jeg regner ud, hvordan man gør det her. Men det virker som om, der er noget, der er lidt buggy og ting, som vi lige skal læse lidt mere på landmandsskolen. Så ja, giv videoen et like, hvis du kunne lide den, og så giv mig dit bedste landmands high five, og så ses næste gang. Hej.